Gå ned. Ikke den vej, bro. Det ligner, det er sindssygt det her chat, men det er overhovedet ikke godt. Eller hvad? Okay, venlig. Venlig. Kom nu, baby. 40 lapper. 40 lapper. 40 lapper for TikTok. Ikke noget særligt. Kom nu lidt. Kom lidt. Kom nu. Er det max? Kom nu. Fortsæt. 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 Nej. Nej, chat. Et hit. Men okay, vi fucking tager det. Kom nu lidt.